Her er et par fif til at arbejde med skærmrotation. På din hjemmeskærm kan du med en finger trække op fra bunden, og nu vil du kunne se symbolet for skærmrotation. Her er den låst, og den lyser. Her er den slået fra, og den lyser ikke. Du vil også kunne se op i højre hjørne på din iPad, hvis skærmrotation er slået til, at der er et lille symbol for skærmrotation i dette hjørne. Det der nogle gange driller er den her skydeknap på siden af iPad'en. Den kan være slået til og fra. Knappen kan både styre lydindstillinger, man kan også styre skærmrotation. Under indstillinger kan du se, hvad skydeknappen på din iPad er sat op til. Du skal gå ind under generelt, og så hernede kan du se skydeknappen. Den kan låse skærmrotation, eller den kan gøre lydløs. Det kan du selv ændre.